Hej så folkens, velkommen til. Mit navn er DG, og velkommen til endnu et afsnit herinde fra min lille kanal af. Det er jo blevet tid til endnu et afsnit her fra min lille byggeverden, og vi har ramt afsnit nummer 10, og jeg tænkte lidt, at det skal fejres med en lille servertur, en lille worldtur, en whatever you wanna call it. Og det er sådan en lille opsummering af, hvad vi har fået bygget indtil videre herinde, tænker jeg lidt. Det kunne være meget fedt at gøre det hver 10. afsnit, tænker jeg. Så det tænker jeg, at det skal vi se på i dag. Vi skal se på, hvad vi har fået lavet indtil videre, og hvad for et projekt, jeg er i gang med lige i PT. Som I kan se her, så er der sket rigtig, rigtig meget herinde. Og jeg har simpelthen gjort det, at jeg har rykket mit map fra singleplayer over på en server, fordi jeg skulle lige have adgang til nogle plugins, som gør, at jeg ligesom kan give gas på og world edit lidt større områder lidt hurtigere, fordi jeg blev lidt træt af det her med, at man skulle rende rundt og slå træer ned og brænde træer af, og så fylde huller med jord og alt det her. Det blev sådan lidt kedeligt i længden, så jeg tænkte, må det være, vi rykker det over på en server, og så får jeg lige installeret et par lækre plugins, som gør, at jeg kan gøre det her lidt hurtigere. Men som I kan se, så er jeg i gang med at lave en bymur, og det er sådan et lille hyggeprojekt, jeg bare sidder og gør, hvis jeg sidder og keder mig en aften, så er det meget hyggeligt lige at kunne kaste sig over et eller andet totalt indesigende, og så bare lave sådan en bymur, fordi det er virkelig mind-numbingly boring, for at sige det rent ud sagt. Det er rimelig kedeligt at skulle sidde og lave det samme stort set konstant og hele tiden. Men planen lidt er med den her bymur, at den kommer til at løbe hele vejen rundt her, på begge sider, hele vejen rundt om øen her, så flyver den, ikke flyver den her, men den kører herover til i det her område her, som jeg ikke har fået lavet noget på endnu. Og herover, der har vi sådan en lille forbinding til den her ø, så det er sådan en halv ø, kan man godt kalde det. Og herover, der er planen, at nede i det her område her, der skal bymuren løbe til, og så laver vi en byport. Der laver vi et kæmpe mæssigt byggeprojekt med en byport hernede i det her område her. Og så kommer bymuren til at fortsætte på den anden side og løbe hele vejen rundt og støde til herover, så hele området simpelthen bliver lukket inden og bliver en kæmpe mæssig by. Fordi det er lidt min plan med det her build her. Det er lidt at lave en by. Ikke en moderne by, som vi gjorde i den her serie, der hedder Kæmpe Kreativ Byggeri, som man kan se her oppe i hjørnet. Men den her by, den bliver sådan lidt mere middelalderagtig, som I kan se. Ikke sådan decideret middelalder, men den bliver sådan lidt mere ikke så storbyagtig, som Kæmpe Kreativ Byggeri byen var. Og planen er lidt, at de her store ting, det er altså dem, vi rykker ind først, fordi det gør det lidt nemmere for mig, når vi når dertil at plotte alle de her små beboelseshuse ind. Vi havde jo det her område i sidste afsnit, hvor jeg ligesom havde plads til, at lige kunne stå de her tre huse her. Og det er så blevet fyldt ind her, fordi det passede ind der. Og det er så også planen med de her store bygninger her, når vi får dem alle sammen på plads. Så er det sådan, at så bliver der fyldt ud rundt omkring med forskellige ting og sager af små huse, brønde, whatever der nu er i sådan en by her. Og ideen er lidt med det her, fordi det startede ud med, at det her var det første build, jeg lavede. Det var landsbyen, vi byggede først. Og så var det, jeg tænkte, ej, må du være, vi laver en stor by. Vi laver en kæmpe stor by med en indre bymur, som er den her lille bymur, der kører rundt om havnen. Fordi jeg tænkte lidt, hey, hvis man bliver angrebet, jeg ved godt, det er Minecraft, men you know, fantasi, ikke? Hvis man bliver angrebet, så er det meget rart lige at kunne lukke en indre bymur af, sådan så selve byen ikke lider tab eller noget som helst. Så der kom den på, og så fik jeg ideen til den her by her, og så var det mega lækkert. Men det, jeg er i gang med lige nu, det er faktisk hernede i det her område her, fordi som jeg viste på min Instagram, så er jeg i gang med at bygge en lille gågade, en lille handelsgade, kan man godt kalde det. Og jeg har fået lavet 4 shops indtil videre, og planen er lidt, at de her 4 shops her, de bliver udvidet. Der kommer mange flere shops til, fordi den kommer til at køre hele vejen ned her og slutter hernede i det her område her. Så det bliver sådan en helt handelsgade med alt muligt mærkeligt, som man kan gøre brug af. Og den her bygning, det var faktisk den første, det var også den, jeg smed op på min Instagram og ligesom sagde, hey, nu går jeg i gang med det her build her. Og det er simpelthen en standard lille Minecraft-café, standard borer og det hele her, det er super, super lækkert. Og overfor den, der har vi simpelthen den største bygning indtil videre i gågaden. Det er en redstone shop, så kan man lige løbe herhen og så kigge ind og sige, nej, jeg skal bruge noget redstone.
Og så løber man simpelthen indenfor. Og så i det tilfælde af, at man nu har lyst til at bruge det her kort, enten på en server eller på whatever man nu har lyst til, så må man meget gerne det, fordi der er også, det er der også nogen, der har spurgt om, nemlig om de må bruge kortet, og man må bruge kortet lige så tør, som man har lyst til. Det er kun fantasien, der sætter grænser der. Hvis man har lyst til at bruge det på sin server, så gør man det. Hvis man har lyst til at springe det i luften, så gør man det. Hvis man har lyst til at bruge det på et singleplayer map, så gør man det. Man har min tilladelse til at bruge det lige præcis på den måde, man har lyst til. Men her, der har vi simpelthen den her Redstone Shop, og så kan man altså, hvis man som sagt sætter det kort her på en server, så kan man have en NPC, der står her og sælger diverse forskellige Redstone remedier. Overfor, der har vi den her lille shop her, og jeg tænkte, ja, hvad skal den være? Det blev en gulerod shop. Jeg ved ikke, det er en rimelig skidt forretningsmodel at sælge gulerødder kun. Så ja, jeg ved, det blev bare en gulerod shop, fordi jeg tænkte, der skulle være et eller andet. Og sådan er det. Jeg ved ikke helt, om man kan have en decideret forretning kun med gulerødder. Det ville være mega mærkeligt i hvert fald. Især hvis det havde været en netshop, så havde det været sådan lidt mærkeligt. Vi sender gulerødderne med posten der. Slap af, sæt dig ned, okay? Ved siden af den, der har vi simpelthen endnu en smed, fordi jeg tænkte, vi har jo den her lille smed, der ligger over i vores lille landsby her. Den ligger lige dernede her, i det her område her. Der ligger den. Der tænker jeg, der skulle vi have en et lille hovedsæde. Sådan så den her smed, den havde en ordentlig shop. Og herinde, der er simpelthen for lavet den her lille smedje her. Og der er jo simpelthen æse og armbolde og armer og jeg ved ikke hvad. Og så er der simpelthen også mulighed for, at smeden lige kan gå uden for arbejde. Hvis det nu skulle blive lidt for varmt derinde, så er der simpelthen også mulighed for det. Men det er simpelthen gågaden her, jeg er i gang med. Og det er den, jeg sidder og nørder lidt med i øjeblikket. Og prøver at finde forskellige idéer til shops. Og hvis man har en idé til en shop, så må man altså meget gerne smide det i kommentarfeltet. Eller hvis man har et andet forslag til, hvad der skal være herinde, så må man også meget gerne det. Jeg gemmer alle forslag. Jeg ved, der var nogen på sidste video, som skrev Det Hvide Hus. Og det var sådan lidt, den ville ikke helt passe ind fordi i det her build her. Men jeg gemmer kommentaren, fordi når vi sådan på et tidspunkt er færdige med hele den her by her, når vi har fået hele den her by op at stå, og vi har fået byporten op og stå og sådan noget, så bevæger vi selvfølgelig ud i verden og bygger videre ud i verden et eller andet sted. Der kan måske godt være, at der er plads til et hvidt hus. I don't know. Men det, jeg gemmer dem alle sammen, fordi der er rigtig mange fede forslag imellem. Hernede, der har vi de her to bygninger her, og dem fik jeg kun lige hurtigt vist frem på min kanalupdates video, hvor man lige skimtede dem hurtigt. Der var ikke rigtig nogen decideret gennemgang af dem. Og det tænker jeg, at det vil jeg sgu da lige gøre, så I kan se, hvad det egentlig er. Og det er simpelthen et jail, et fæsel. Og det fede ved det her fæsel her, synes jeg selv, det er, at det er forbundet til kloakkerne, der ligger inde i den lille landsby der, eller i havneområdet herinde. Og det er simpelthen den første celle her. Der er sådan en lille speciel en her, man lige hopper ned i. Bum. Så kan man lige tage en smuttur ned gennem kloakken her ned til undergrunden. Oh, så er den der. Og hernede, der kan man altså løbe hele vejen igennem her ned til området hernede, hvor man så kommer ud i selve kloakken, der ligger her. Og jeg arbejder lidt på ideen om, at den her kloak, den skal altså udvides på et tidspunkt. Hvornår det bliver sådan noget, det ved jeg ikke, men det her, det er også et af de her projekter, man kan sætte til at lave, hvis man en aften sidder og keder sig. Så kan jeg lige hoppe ind, og så kan jeg bygge lidt på kloakken og lave et eller andet på den. Sådan er det. Men det er simpelthen et fæsel i to etager med celler. Og den eneste celle, der er specielt, det er den her, fordi der er jo det her lille hul i gulvet, som man kan snige sig ud. Men ellers så ser de sådan her ud. Og det er jo stort set det eneste, der er herinde. Hvis vi lige prøver at løbe ovenpå, så kan jeg også lige se anden etage her, eller første salen, som det hedder. Igen en lækker række celler her, så kan man lige kigge ud på friheden og tænke, nej. Og sådan er det. Og det er simpelthen et super lækkert lille kompakt fæsel, jeg har fået lavet her. Det er jeg virkelig glad for, det her. Her om bag, der har vi simpelthen et andet arkitektonisk mesterværk. Det er simpelthen en kirke. Og der er jo den her lækre lille kirkegård her, som man i kanalupdate-videoen lige gled hurtigt henover. Og jeg tænkte lidt, hvis der skulle være en kirkegård, skulle der selvfølgelig også være nogle grave. Fordi ideen med de her grave, det var lidt, at hvis man i det tilfælde vælger at bruge kortet på en server, så kan man jo have sine bandede spillere her. Så kan man lige sige her, Gex er bandet for eksempel. Så kan man lige skrive Gex,
er bandet. Sådan er det. Og så kan man simpelthen bruge gravstenene til det. Man kan også udvide den, hvis man har lyst til det. Så kan man eventuelt lave en tilføjelse til kirkegården herover. I don't know. Det vides ikke, men det er simpelthen ideen bag den her kirkegård her. Og sådan er det altså. Og så skal vi lige se sådan her. Og så har vi også et lille mausoleum hernede, hvor man selvfølgelig, det er VIP. Det er hackeren, der ligger herinde. Det er, hvis man bliver hacket. Eller hvis man fanger hackeren, så ryger hackeren herinde. Og sådan er det. Inden ved siden af, der har vi jo kirken. I al sin glans, kan man godt kalde det. Den er jo lækker. Jeg elsker de her store builds her, hvor man ligesom kan give gas på og designe en hel masse små lækre detaljer her. Den eneste detalje, der ikke er herinde, som vil være i et standard kirkebuild, det er korset nede for enden. Fordi jeg tænkte, det skulle være sådan lidt mere Minecraft-relateret, det skulle være sådan lidt mere portal-relateret. Så det her, det skulle faktisk forestille en portal. Og så kan man jo gøre det, hvis man har lyst til det, så kan man jo sætte en portal op her i det her område her. Sådan så man, når man går i kirke, så går man i hjælp. I don't know. Jeg ved det ikke. Men hey, sådan er det. Hvis man har lyst til det, så kan man gøre det. Det kan også være, det må I beslutte, guys, i kommentarfeltet. Skal jeg finde et sted og lave et decideret portalhus, eller skal vi bare holde det til, at vi har portalen inde i kirken, at det er det, den er beregnet til. Men det er altså sådan, verden ser ud indtil videre. Der er en masse små projekter, jeg sådan går og nørder lidt med off-cam, og så har vi jo selvfølgelig også gågaden derovre. Og den tænker jeg lidt, den viser jeg frem i næste video, fordi der regner jeg med, at der er den færdig. Der har vi fået bygget det hele, forhåbentlig. Og sådan er det. Og ellers, så vil jeg bare lige sige tak, fordi du gad at kigge med. Jeg håber, du har nydt videoen her, og jeg håber selvfølgelig også, du kommer med et forslag og smider et like på videoen og alt det her lækre her. Og så selvfølgelig også det aller vigtigste, at du smider et sub på kanalen. Og så har jeg ikke andet end at sige, vi ses næste video. Tak fordi du kiggede med.